Og vi har så den 8. februar. Valpene er 6 uger gamle. Vejer henholdsvis 1,5 og 2,2 kilo. Og de er nu herude i lyset. Det er lille Carla. Den lille pige. Og her har vi slagsbror Oscar, som skal hedde Bailey, når han får sit nye hjem. Og nu de to. Og lige de ligger helt af. Hallo. Carla. Oscar. Kom. Kom så. Carla. Jo, godt. Se, gælder det med lyst. Så, de er ikke nemme at fotografere. Og huderen. Og så tisser Oscar vist lige. Udforsker verden. Uha, vi løber stærkt. Oscar? Oscar? Åh nej, jeg skulle jo nok til Bailey.